fantastiske intro, jeg lige har lavet. Nå. Nok om det. Lige nu, der skal jeg, eller dagens højdepunkt, eller nej, schema. Det er en gave fra udpakningen. Se hvad det er. Så skal vi snakke om en kaffemaskine. Og ører, telefonen, eller hvad man kalder dem. Og nogle covers til iPhone 5 og 5s. Nå. Så det er lige dagens schema. Nu skal vi lige lave en lille udpakning. Og hvad jeg skal. Og en gave. Det er der snart meget stor. Skal det lige kameraet? Nej. Det er jo den her store pakke, jeg har specielt fået med en. Og for det første, jeg vil bare lige sådan noget bafsen, så der var noget mere, ikke? Et lille armbånd. Kan lige sætte på. Nogle strømper. Det er ikke så spændende lige nu, men det bliver det. Et ekstra cover, som jeg mangler til iPhone 5, den er små løb. Lige her, som der er lomme til nogle hovedtelefoner eller noget. Jeg ved det ikke. Det synes jeg, der stod. Nå, nu skal vi lige grave ned. Så manglede jeg en forlængerledning til mit tastatur. Til min computer. Så er det sådan set det. Ej, der er mere. For det første. Ikke for det første, men for et eller andet, ikke? Så når jeg bare har brug for nogle casino-terninger. De er meget specielle her. De er fra Honolulu. Og de ser sådan her ud. Ja, I kan se det. De er meget pæne. Og det spændende af det hele. En iPhone 5. Det gør billedet lidt bedre, sådan der. Og dem var der sørme en til af. Wow. Der er lige kommet lidt riser med. Var der mere? Nej, det var der ikke. Så det var lige en lille udpakning. Nu skal vi så snakke om nogle covers. Jeg har jo lige købt 2 iPhone 5. Nogle covers. Dem jeg startede med at købe. Ja, det er allerførst jeg købte. Det er det her. Det er allerede blevet beskidt. Det er fordi jeg sidder rundt med fyrværkeri. Det er noget krudt det her navn på. Nå om det. Det kommer jeg ikke til at bruge. Noget lort. Altså den gamle her, den gik i stykker. Fake. Købt det, ikke? Altså. Nå. Det er meget slidt. Så næste. Nu er det her. Nu er også noget værd lort. Det er det for Bilka. Det kostede 200 kroner. Det er det for kroner. Det koster 150. Ikke køb de 2. Den her knap, ikke? Du kan næsten ikke få det af over plastik. Men den her knap kan du ikke trykke ned. Det vil sige, du kan ikke slukke knappen ned. Du kan ikke slukke din mobil, eller den er nødt til at trykke på home-knappen. Det er lort. Det næste. Det er det her. Det er også, det er fint nok, men det er også noget lort. Fordi alle de her huller her, ikke? Jeg laver mærker på mobilen. Nogle støvmærker, det pisser til. Så altså det her, det er fint. Men det er også bare pissegrimt og tykt.
Der er ikke nogen af de her kopper, jeg bruger. Jeg er uden kopper nu. Det er det her. Så jeg nok udløbe. Det er vel fint nok. Jeg har prøvet det. Men det skulle være fint. Så det var lige om de kopper, så nu snakker om nogle hovedtelefoner fra et mærke, som er rigtig godt i øjeblikket. Jeg ved ikke, om det bliver ved med det, men det håber jeg. Skal vi snakke om noget helt andet? Vi skal snakke om lektier. Ej, det skal vi ikke. Vi snakker om en helt fantastisk kaffemaskine, som jeg har fået i gave af nogen, som jeg ikke lige kan sige, hvem er. Det må jeg ikke. Det må jeg bare ikke. Jeg skal lige i kamera. Jeg skal fortælle lidt nærmere om det. Og hvad den koster og alt det der. Den lækre kaffemaskine fra Bosch. Den koster 900 kroner, vil jeg tro. Og de kaffeting, man kan lave. Kakao, kaffe, alle mulige forskellige kaffer, forskellige te, kolde drikke også. Og de er lidt dyre, men de smager også pisse godt. Og de koster 45 kroner per pakke. Nogle pakker er der til 18 kopper, andre er der til 16, nej ikke 18, undskyld, 16 kopper eller 8 kopper. Så, og den fungerer, at du prøver lige her. Der er sådan en sensor, lige skal rense en gang imellem. Som den aflæser, er meget smart. Så tænder du, og så trykker du der, hvis du bare er normal, lidt stærkere eller lidt tyndere i det. Så det er sådan set det. Kan jeg have en rigtig godt? Hej.